Hej og velkommen til min video om datamodellering i ER-diagrammer. Jeg vil starte med at snakke lidt om, hvad ER-diagrammer er og hvorfor det er så nyttigt. Og derfor vil jeg brække det op i lidt mindre dele i terminologier, så det måske hele giver lidt bedre mening. Når man skal lave en database, kan det være en smule uoverskueligt. Derfor laver vi en ER-datamodel. ER-diagram står for entitetsrelationsdiagram. Det beskriver vores data på en meget abstrakt måde, hvordan det bedst egner sig, inden det blev implementeret i databasen. De vigtigste ting i en ER-model er vores enheder, altså vores entiteter og forholdene, som kan eksistere imellem dem. Og ud fra dette kan vi så begynde at bygge vores database op. På den måde har vi nemmere ved at se, hvad det er for noget data, der skal placeres i de forskellige tabeller. Vores database bliver derfor nemmere at arbejde med, og vi undgår redundans. Det lyder alt sammen meget fint, men for at kunne forstå det lidt bedre, vil jeg brække det op i mindre dele og forklare de forskellige terminologier som entitet, attribut, primary key, relation og kardinalitet. Et diagram er en grafisk repræsentation af de krav, der skal til for at danne en database. Det består af flere dele, dog vil jeg kun komme ind på dem, jeg tidligere har nævnt. Hvis vi meget groft skal se på, hvordan det forholder sig, så kan vi sige, at vi har blueprint, som vores arkitekt har tegnet af forskellige dele til vores hus, og det er sat sammen til en bygning. Altså, forskellige dele, hvis det er et diagram, bliver sat sammen til forskellige dele af vores database. Så huset er databasen, og køkkenet kan være en del af vores database, altså vi kan have en del af diagrammet, der hedder køkken. Når man skal tegne et ER-diagram på et meget basalt niveau, så bruger vi en retvinklet firkant for identiteter, og den giver vi så navnet student. Vores relation er lavet med en diamantformet firkant, og i det her tilfælde har vi givet den navnet har. Når man skal til at tegne et ER-diagram på et meget lille niveau, her laver vi så en binær forbindelse, så kommer der også kardinaliteter i brug. For eksempel, en studerende har mange fag. Når du skal lave et ER-diagram, så er der 5 meget vigtige elementer. Vi er nødt til at snakke om entiteter, attributter, primary keys, relationer og kardinaliteter. En entitet er en person, et sted eller en ting, du gerne vil følge i vores database. I vores eksempel student bliver det til en tabel i vores database. Den enkelte student er ikke en entitet, men se det mere som en beholder med flere studenter i. Entitet betyder, at alle de ting, som en student bliver grupperet under, kommer til at være i tabellen student. Så hver student, vi putter ind, bliver til en række i vores tabel. Nu tilføjer vi os attributter. En attribut beskriver forskellige karakteristika om den individuelle identitet i disse bliver til kolonner i vores tabel. Det kan fx være navne på studenterne. De kan være unikke for hver student, men det behøver det ikke at være. Altså, hver student har deres eget navn, men der kan sagtens være flere, der hedder det samme, og det er også helt ok og accepteret. En attribut eller en gruppe af attributter, der unikt identificerer vores identitet. Som jeg sagde tidligere, at et attribut ikke behøver at være unik. En primær nøgle, en primary key, altså en speciel attribut, der skal være unik. Den gør sådan, at der ikke er 2 række, der har samme værdi som denne attribut. Disse bliver lavet med et ID. Sådan, at man har 2 studenter med samme navn, men da de har hver deres ID, kommer værdierne ikke til at ligge i den samme række.
Da vores studerende nu har fået hver deres unikke ID, kan vi begynde at lave relationer. En relation beskriver, hvordan en eller flere entiteter integrerer med hinanden. Her laver vi så en ny entitet, der hedder phone number, altså vores telefonnummer, og vi laver en relation mellem dem, så når vores database er lavet, har vi nemt med at finde kontaktinformationer til hver vores studerende. Det gør, at vi bruger et verbum. En studerende har en telefon, så tegner vi en streg mellem hver entitet for at vise, at de hænger sammen. Når vi snakker om relationer, er vi også nødt til at snakke om kardinaliteter. Kardinaliteter er det antal af forekomster, der er tilladt eller nødvendigt imellem entitetsrelationer. Det beskrives i diagrammet som 1, hvis det er en person, MNP, hvis det er mange. For eksempel, en studerende kan have mange fag, eller en studerende kan have mange telefonnumre, men telefonnummerne skal tilhøre en studerende. For eksempel, hvis vi kigger på de her eksempler, at vi har en studerende har mange klasser, eller mange klasser har mange lærere, eller en mand har en kone. Her har vi så de forskellige relationer, at du kan have en til mange, en til en, eller mange til mange. Og kardinaliteter fortæller os om, hvor mange rækker vi skal have for at koble på den anden tabel. Det var lidt om ER-diagrammer, og jeg håber, at I har lært lige så meget, som jeg har.